sammen, at klimaforandringerne er over os. Og jeg er personligt interesseret i at vide, hvad det betyder for fiskefaunaen. Og betyder det, at de arter, der i forvejen er tilpasset de arktiske miljøer, de bliver fortrængt fra de miljøer, de lever i. Og det er nogle af de ting, vi også gerne vil kunne besvare. Hej, jeg hedder Mads Reinholdt Jensen. Jeg er lige blevet færdig med min Ph.D., og nu er jeg startet en postdoc hos Philip Francis Thomsen på Aarhus Universitet. Mit projekt med Miljø-DNA, det handler om at kortlægge fiskediversiteten i de østgrønlandske fjorde. Vi bruger det, der kendes som Miljø-DNA, til at spore fisk her i Østgrønland. Og det er et sted, hvor man ikke kender særlig meget til fiskediversiteten, netop på grund af, at det er så tyndt befolket. Der er masser af kommercielt fiskeri ud for kysten ude på Shelfen, men man ved faktisk ikke så meget om alle de fisk, som ikke er så interessante fra et kommercielt perspektiv. Hele konceptet Miljø-DNA, det beror på, at de organismer, der lever ude i vandmasserne, de frigiver DNA til miljøet. Så ved at tage en vandprøve, så kan vi faktisk finde det DNA, de har frigivet, og det DNA, det kan vi så bruge som en form for tracer. Når vi har sekventeret det DNA, vi har fået i prøverne, så skal vi matche DNA'et op mod en database med kendte fiskearter. Men vi er også selv nødt til at sekventere nogle af de arter, der mangler i databasen. Jeg er jo lidt spændt på, hvilke fiskearter vi finder herude. Det er ikke så godt kendt, det her område, men vi tror, der gemmer sig noget mere, som vi ikke har kendskab til, eller som videnskaben i hvert fald ikke har kendskab til. Vi håber da, at vi kan finde nogle sjove ålebrosmer, eller der kunne være masser af interessante ting at kigge på i fiskefaunaen. Nu skal jeg kigge på fiskediversiteten i de her prøver, men der er jo også en masse andre organismer derude, der kunne være interessante at kigge på. Og det smarte ved eDNA er, at vi kan bruge den samme prøve igen og igen til at kigge efter andre organismegrupper med andre primersæt. Nu har vi taget det første spadestik her og samlet de første prøver ind, og så må vi jo håbe, at vi kan få prøver også i årene, der kommer, så vi kan se, om vi kan finde de her mønstre i eDNA'et også.